Velkommen tilbage til Monopolet. I panelet i dag sidder Susanne Bjerrehus og Mads Christensen, og så hopper vi direkte ned i et nyt dilemma. Ronny er 25 år. Han har i lang tid forsøgt at få sin ven med ud på en god gammeldags bytur, men uden held. Han forstår det ikke. De er ellers det, man vil kalde bedste venner, men vennen bliver ved med at afvise Ronnys invitation. Ronny, fortæl lige Monopolet, hvad det her handler om. Ham er det Ronny. Hej Ronny. Fortæl Monopolet, hvad det her dilemma handler om. Jamen, jeg synes jo, det er rigtig grineren at tage ud og drikke mig fuldstændig midt over og tage hegnet. Og som en rigtig god kammerat, så er man bare aldrig med i hegnet, altså. Men Ronny, hvad har du gjort for at få ham med? Jamen, jeg ringer, og jeg ringer, og jeg prøver at hente ham derhjemme, og han vil bare aldrig med i hegnet. Ronny, lad os lige prøve at høre, hvad Monopolet siger til det, Susanne. Hvad skal Ronny gøre? Jamen, måske skulle Ronny også tage sit liv lidt op til revision. Han er vel efterhånden noget den alder, hvor han skulle Susanne! Møde en ung, sød kvinde. Skal du med i hegnet, Susanne? Ronny, lad os lige høre, hvad Susanne mener om dit dilemma. Ja, jeg synes altså, der er jo andet her Mads! I livet. Mads, du skal også med i hegnet. Susanne og Mads, lad os tage hegnet med hele Monopolet. Manden er billegal, er han ikke? jeg kan da godt forstå, at der er ikke nogen, der gider med Ronny. Han er, jeg vil da hellere sluge en rulle pigtråd, end jeg vil gå i hegnet med ham. Det sorte ur. Det sorte ur.